Tænker havn, ja, så tænker man ofte lystbådhavn. Men havn er så meget mere end det. Der er også selvfølgelig en erhvervshavn her i Vordingborg. Og den har jeg tænkt mig at besøge, og der skal jeg tale med Christina, som vil fortælle lidt om, hvad en erhvervshavn er. Christina, hvad er Vordingborg Erhvervshavn? Vordingborg Erhvervshavn, det er en havn, der ligger her på Masnedø i Vordingborg. Og vi er en havn, som der har været i en kæmpe stor udvikling her inden for de sidste 4 år. Vi er næsten firedoblet, og vi har en stor bulk, den faktisk Nordens største bulkterminal, som du måske kan se her bag ved mig, som er et kæmpe anlæg, som er ejet af noget, der hedder MBT, Masnedø Bulkterminal. Og så er vi en havn, som har masser af skibsanløb, og vi håndterer gods i form af korn og foderstoffer, grus, sten, malt, forskellige typer af gods i bulkvarer, det vil sige, det er løs vægt. Ja. Hvorfor er det vigtigt for en kommune at have en havn? Det er vigtigt for en kommune at have en erhvervshavn, fordi det genererer rigtig mange arbejdspladser. Selvom vi ikke er så mange ansat på selve havnen, så er der en masse positive afledte effekter. Blandt andet, når der kommer skibe hertil, så skal de måske have repareret et eller andet. Der kommer ofte lokale håndværkere, eller der kommer kloakservice. Der er måske nogen, der skal have en pizza leveret. Så der er en masse afledte effekter af de aktiviteter, der foregår på havnen. Og det betyder jo, at det smitter af i vores kommune og vores region og med til at skabe arbejdspladser. Ja. Selve havnen har jo udvidet sig rigtig meget her i løbet af de sidste mange år. Hvor kan den blive større? Ja, det kan den godt. Vi har nogle planer om at udvide kan man sige, over mod Falstersiden, hvor vi har kan indvinde noget land der, som omkring 20 hektar. Så jo, det kan den godt. Der er også noget samarbejde med omkring Storstrømsbroen, der skal bygges. Er det blevet lettere at aflevere materialer netop på grund af havnen? Ja, det er det. Altså, vi har jo i hele havneudvidelsesprojektet uddybet, så vi har de her 10,4 meter vanddybde rundt på vores kajanlæg. Og der, hvor at, der bliver bygget i forhold til Storstrømsbroen, der bliver der også bygget en specielt stor stærk kaj, lang kaj på 150 meter. Og derfra skal der også indskibes materialer til brug på den grund, hvor italienerne bygger blandt andet cement, betonelementfabrikken. Mm. Så jo, der er stor betydning. I holder også noget åbent husarrangement her. Ja. Hvornår er det? Det er den 22. juni fra kl. 10 til 14, og det bliver selvfølgelig annonceret i nogle forskellige presse, men det er i hvert fald en unik mulighed for at komme ned på Vordingborg Havn og komme tæt på de virksomheder, der er her, og se hele vores nye kajanlæg og få en snak med os, der arbejder på havnen og nogle af de virksomheder. Hvis man yderligere er nysgerrig på havnen, hvordan er I så på de sociale medier? Ja, vi er på LinkedIn under Vordingborg Port, som er vores virksomhedsside. Og så har vi en hjemmeside, som også hedder vordingborg.port. Eller man kan også bare google Vordingborg Havn, så finder man også den vej. Og så har vi et nyhedsbrev, som man selvfølgelig er velkommen til at abonnere. Christina, tak fordi jeg må snakke. Stop op, stop op, stop, stik pipen ind. I bedste mening siger vi, går du igen? Fortiden brænder, stoppes den vej. I skyggen af et fremskridt, der måske er på vej. For Femern og alle de andre gode idéer. Bliver der lys for enden af tunnelen, kan vi så ønske mere. High five for Femern og alle de andre gode idéer.
ideer. Lys for enden af tunnelen, kan vi så ønske mere? På vognen, vognen når afsted. Fart over feltet, få det hele med. Tider skifter sider, åben bog i blæst. Nu gælder det den helt store test. High five for Femern og alle de andre gode idéer. Lys for enden af tunnelen, kan vi så ønske mere? High five for Femern og alle de andre gode idéer. Lys for enden af tunnelen, kan vi så ønske mere? Too high, too high, too high, hvor det går, og bedre vil det blive. Karavanen stopper op og kigger forbi. Lejladen ud til Femern S, frit syn over land og vind.